Nu skal vi møde den danske digterundergrund. Digter og opjournalist Asger Puls Dagnes giver dig historien og et lille digt. Jeg hedder Holger Svend Andersen. Jeg er digter og forfatter. Jeg hedder Michael Jules Svendsen, og jeg er også digter, og jeg er også sangskriver. Jeg har skrevet sange nu i sidste år. Altså, det her det er et arrangement, som gerne skulle være for øvede forfattere og såvel som amatører. Vær Ken eller Barbie, vær en japaner, der lever af wasabi. For fanden bare være en anden. Og når jeg så har smittet dig med skizofrenien, og du ganske langsomt synger med på melodien, vil jeg holde en fest, hvor du er gæst. Men man skulle gerne komme her med en følelse af, at man er velkommen, og at man har 5-7 minutter at optræde på, på en åben scene. Det helt store, at vi som har følt for med den her scene, som jeg mangler på de andre scener inde i København, det er, at det er åbne scener. Det vil sige, at du kommer ind som en nybegynder forfatter, og så bringer den dig ikke rigtig videre. Det, der er rigtig godt ved den her scene, det er, at vi hiver nogle øde forfattere ind, som er inspirationskilden for nye forfattere. Så både, at man har en bro mellem dem, som rent faktisk har udgivet noget, rent faktisk gå ned og snakke med dem, som ikke har udgivet noget, som ligesom kan begynde at skabe lidt brug derimellem, og skabe nogle erfaringer, når man kommer videre. Det er det, vi føler, vi giver med den her scene. Nu vil jeg gerne læse et, der hedder Vaklende Foddans i Gled. Fødderne står plantet i jorden, hver plade i denne sal. De gror ned under gulvet og taler deres klikkende sprog. Hvert eneste spasserbræt skriger så stille i søvn. For hvorfor træder de på os, alle deres fødder? Når vinden holder inde, løftes fodsålerne op, sparker blidt til træet. Åh, de armes march mod vilde tider, vil de bløde fødder vandre igen. Anerkendende blikke fra alle, der ser, mens de lyver og griner, for mennesket græder sødt, kaster kvalmen op. Og det var de digte, jeg havde valgt at vise i dag. Hvis der er nogen, der har lyst til at give kritik bagefter, det er ret svært at finde folk, der kan give ordentlig kritik, så derfor ville det være rigtig fedt, hvis der er en eller anden, der har lyst. Ja. Har du lyst til det?